fylder 25 år, er det tid at skue tilbage. I hukommen er Grundtvig, fornyende som fortaler for det levende ord, kun repræsenterer et af de sidste skridt, siden vandet afdækkedes af ismasserne. Dette tidsmæssige perspektiv er, som Grevenfels bemærkede i sin Anylikon, svimlende, hvorved tæm og fyme når, er at fine med et landskorn i tørkenen. I hvorvel den åndelige dimension er af bagtagende antydning, vil den i nu og excitans af dette gangtum. På den sande hvide ophævelse, de hudhivende ototamier i et lastigt higende hemtog. Derved effleres, i kernens havn forgås, de bivoriske hånd mellem Virke og Langsund, hvilket ikke. Ydermere, så baserer man en bedrydning af bassinet for grønne i sutikale, mener møren, hvorved ekstra lokationens fakt går og frives i trangt de meste pildtænde. Hvad har nu sagt at gøre i disse ebonate inskriptioner? Den fældige hånd giver mig den forødende byrke til at transsubordinere alkafaktens solvartide memme. Den børste langt i luede budkernes genværninger i kynset af livuriske abilaser, sås i skimlen, såvel og på fjorden. Blæk da, dine dydmyge lænere, et vinkrede særm mod den jordiske harme, hvorved jeg forening sams. Tak. Udbud og efterspørgsel. Men
De er heldigvis sociale mændene, så de yder deres. Hver kursus en ny pige. Og vi piger, ikke et ondt ord. Altid glade miner og godt samvær. Det kalder jeg søstersolidaritet. Hun er udpræget virkelig, ligesom alle.
Det er på direktørgangen, den skal vi jo selv have. Men det er jo der, hvor madrassen ikke kan tage sig af sengen. Hvad siger du? Hvad kan det ikke? Så skal jeg fandme på denne. Hildbark, alle skoler! Kan du tilmunde min overlemmel,
Og Jens, er du med over Brogård til november og lærer nu dansk? Jo, man, det kan da være meget godt. Tror du så, vi får en gammel dansk? Frihed er det bedste guld. Ingen har guld, Torfæld, som ej glemt af guldens sum. Vi er jo alle i samme båd. Rigdom, siger du, er for de rige. Vi må lære at leve. På det jævne, på det jævne. Ikke i det himmelblå. Kamp, hvor der til, skal livet ro. Jeg vil enes med hinanden og mig selv og have det godt. Jeg vil ud ro så langt, langt, langt. På min lysegrønne ven, vil jeg leve, vil jeg dø? Nej, jeg er skabt til åben landskab. Her står jeg, hver aften på resten. Stuen ligger mig alt for trang. Vi har det godt i grunden her. Plads for dem alle, plads for alle der ved. Men hans grav i døden, man gav ham aldrig en. Nej, vandrer og sejler for uden ro. Folket er endnu forblindet. Der vil med at lægge lys. Ja, gøjene gør alle i dette land. Livet er ikke det værste, man har. Livet er langt. Løb er kort. Derude strømmer livet som under kilde væk. Om lidt er det forbi. Livet er en morgengave. Det er da godt, at vi blev født. For at borgen han blev fri. Thank you.
Åh, oh, nej. Så tager vi heller ikke sove denne gang. Åndelig alkymist.